Okay, syg video at lave. Tanken den er diesel, ingen benzin nu. Hvem ikke var så syg måneder? Det er nøj, altså man vil slet ikke indse det i virkeligheden nærmest. Jeg hedder Oliver, jeg handler med virtuelle våben i Counter-Strike. Et skin er et kosmetisk item, du kan bruge til din våben i Counter-Strike. Så det vil sådan set sige, at du kan have en kniv, som så kan være anderledes end den, du vil have default. Som hvis du bare åbnede spillet og hentede det første gang. Du kan have en anden slags AK osv. Og der er så forskellige sjældenheder ved de her skins, ligesom der man måske kender fra baseballkort eller Pokémon-kort osv. Forskellige slid på dem også, ligesom der også er på sådan nogle fysiske kort. Og så nogle ting, der er yderst sjældne og meget dyre, andre ting, som er meget nemme at få fat i. Så det er punkter, er det lidt ligesom andre former for samleobjekter. Det er nok meget rigtigt. Og det er cool og unikke ved det i forhold til hvis man tænker på spil som Fortnite osv., hvor der nok er mange forældre, der kender deres børn har brugt mange penge på de her kosmetiske ting til det spil. Så når du køber det derinde, så kan du ikke sælge det igen. Det, kan sige, det er låst fast på dine brugere. My game. Hvor her der kan du smide 30.000 kroner på nogle skins, og så når du ikke vil spille spillet mere, så kan du formentlig sælge det for det samme igen. Så det er et frit marked, og det er det, som der er meget unikt ved det, vil jeg sige. De aller dyreste skins sidder næsten altid på kinesiske hænder. Nogle få tilfælde, ligesom ham danskeren her og nogle andre collectors rundt omkring i Europa, har nogle ret vilde ting. Hvis man plukker 10 tilfældige skins, der koster over 1 million kroner, så vil 8 ud af 10 blive på en kinesisk spiller. Det er typisk dem, der sidder med det. Der går en eller anden bizarre historie om, at der var en kinesisk collector, som er blevet snydt af en i Kina, hvor han fik sendt ham i fængsel, fordi hans familie vist er ret godt forbundet der. Så der sidder nogle folk på det. Der er også, jeg har handlet med en sheik eller et eller andet prins eller sådan noget fra Katar. Og der er, man møder nogle forskellige mennesker i den her verden, kan man sige. Der er i hvert fald mange forskellige collectors, men jeg vil sige, at de tungeste de er typisk fra Kina. Det er faktisk to handler, jeg har været med i. Den ene var på 3,3 millioner, hvor jeg modtog ikke pengene, men jeg modtog de her skins. Eller det var så i det her tilfælde, hvor det faktisk virtuelle klistermærker, som måske lyder endnu mere bizarrt for mange mennesker, men det var 8 klistermærker, som jeg modtog fra en kineser. Og jeg holdt dem til, at de blev, eller han blev betalt af en russer for de her klistermærker, som så var en total sum af 3,3 millioner. Og efter at han havde modtaget pengene, så bekræftede han over for mig, at han havde fået pengene, og så frigav jeg de her klistermærker til køberen. De to største handler, der har været i Danmark, har jeg været mellemmand for os, hvor igen, det er ikke noget, jeg selv har købt, desværre. Men det var begge tilfælde et AK-skin, som solgte for henholdsvis 950.000 og 900.000 kroner. Hvor igen, der stod jeg med en fyr fra Canada, der sendte mig det her skin, hvor jeg så holdt det indtil, at danskerne havde betalt ham. Og i et andet tilfælde var det en fyr fra Kina, hvor jeg også holdt skinnet indtil, at han var blevet betalt. De her skins nu er han blevet tilbudt 2,5 millioner for, og 1,1. Så det har også været en god handel for ham, kan man sige. Der var mange, der kigger på mit inventar nogle gange, og så tænker sådan, wow, har du 7 millioner kroner i skins eller et eller andet, som måske har været det, der har været værd på det højeste tidspunkt. Men det, folk glemmer, det er, at rigtig mange af de ting, som jeg har, er ikke mine. Fordi der er så mange, der har tillid til mig som mellemmand, eller at jeg handler på folks vegne. Så for eksempel her sidste uge, hvor havde jeg en fyr fra USA, jeg aldrig snakket med før, som kontaktede mig på Discord og spurgte, vil du sælge mit inventar for mig? Jeg er ikke tryg ved at have så mange penge i spillet mere. Og sendte mig et trade-offer på 3 millioner kroner i skins, som han ville have, at skulle sælge for ham. Og så sagde han, at du kan bare beholde det cut af det, som du synes er fair. Så det er rimelig crazy måde at gøre det på fra hans side. Heldigvis så tror jeg ikke, at jeg tager noget, der er urimeligt, men det ender tit med, at nogle gange, at jeg har en masse ting i min inventar, som desværre ikke er mine, men er rigtig mange penge værd. Det gør du bare, Marker. Mit godt svar til alt. Kæft, det er sindssygt, det der. Det er fedt. Men er der kommet nogle videoer omkring de der momsregler, der er nu i CS? Fordi de er jo basic gjort det sådan,
Ja, det er basically gjort det umuligt at sælge skins i Danmark sådan i forretningsmæssigt. Skal jeg så med nye, kan han hjælpe med det? Tror du, han tager 5%? Et par procent, der vil være meget færre. Altså min inventory, jeg fik at vide i går, min kniv var stedet, men det føler jeg lidt, den ikke er. Men det kommer an på, hvad yen den ligger på. Yen, den kinesiske huan, den, og det er ikke yen, det er huan, den er altså stedet gevaldigt. Der var engang, den lå på 0,95 her forleden, eller for nogle måneder siden, nu ligger den på 1,08. Altså en ret væsentlig stigning i forhold til, at man sidder og tænker valuta. Jeg snakker penge, bror mand. Ja, det er det, hvad man sælger for 50... Ja, det er der, hvis man sælger for over 50.000 per år i profit, skal man betale moms. Nice, guys. I omsætning. Folk skal lige tænde for høreapparatet og hjernen engang. Ja, det er helt sindssygt, Ralle. Teknisk set vil jeg ikke engang kunne sælge min kniv, uden det bliver anset som erhvervsmæssigt formål. Ja, præcis, toxic. Chat, skal jeg se, hvordan det fungerer? Når jeg sælger en hoodie, så koster den 499. Der er 20% moms herpå. Efter momsen er taget fra, så ender vi på 399. Hvis jeg har givet 420 kroner for den hoodie der, og sælger den til 500, så taber jeg penge, hver gang jeg sælger noget. Fordi jeg skal huske at betale 20% af omsætningen i moms. Så når du sælger et CS-skin, der koster 499, det sælger du til 525. Jamen, når du så sælger det til 525, skal du lige huske at så betale 20% i moms. Sender du med 420 kroner, efter du har solgt det, efter du har betalt din moms. Ej, det er reptieren. Forskerne er, at virksomhederne får momsen igen. Nej, det gør man sgu ikke. Du betaler moms. Jeg tror sgu ikke, prisen kommer til at falde, bare fordi danskernes skatteregler er fucked for virksomheder. Du kan stadig godt sælge dem som privatperson. Ikke nu, Patrick. De står bare egentlig og buffer. Jeg ved sgu ikke helt, hvad vi skal gøre med dem. Det er selvfølgelig 900% avance på sit salg. Altid. Så det er det, der er problemet. En virksomhed får ikke momsen igen. Hvis jeg har solgt for 500.000 kroner i antisemp, så får jeg 500.000 ind på kontoen. Men af de 500.000, der skal jeg betale 100.000 til skat. Skat skal også moms. Men til gengæld, når jeg så køber noget, så er det jo momsfrit. Det vil sige, at jeg kan igen købe nyt tøj for 400.000. Eller faktisk for 500.000. Hvor 100.000 af dem, det er moms, som jeg så får tilbage. Og så går mit momsregnstykke 0. Det er sådan, det virker, når man køber tøj og sælger tøj, for eksempel. Eller bare køber og sælger ting, der er nye. Men fordi skins ikke har moms inkluderet på fra starten af, så kan du ikke trække det fra. Hvilket er enormt fjollet. Jeg ved heller ikke, hvem der har spurgt efter det der fra skat af. Fordi det er jo lidt, du ved. Man skal acceptere det svar, man får fra skat. Du snakker penge lige nu. Monies. Når du regner med at trække momsen fra ved køb. Køb, jeg mener, at man kan få momsen igen, når man køber inklusiv moms.